Der er pigen på 10 med ansvar som en voksen. Køber ind og spørger sig efter babymos i kiosken. Men manden ryster hovedet, selvom de har det meste. Skræmte de små og endda har set mere end de fleste. Det lille ansigt, tung folder, han får det koldere. Kan vide hvor længe den unge holder. Så han stikker hende et armbånd og slik. En ringen trøst for den barndom hun aldrig fik. Og da soldaten på vej ud og tjener sit fædreland. Og den grædende kone der tvivler på han bliver en bedre mand. Hverken medalje eller hæder kan helt erstatte den støtte og det lys der bare tages til efterladte. Og de er begge potentielle enker. Begge kan falde han i krigen. Hun får en anden imens hun venter. Til der er spændte længere. Kan vide om det brister. Står gevinsten virkelig mål med det de satser.